Uanset om du er en erfaren gourmetkok eller mindre øvet i et køkken, så vil du få glæde af den her dampovn. Du får blandt andet mulighed for at have fuld kontrol over dampningsprocessen, men du har også mulighed for at bruge den indbyggede kogebog. Så uanset ambitionsniveauet, så vil du have mulighed for at kunne udnytte glæderne ved madlavningen. Ovnen er 45 cm høj. Husk på det, når du måler op i dit køkken. Designet af ovnen og betjeningen af den er på helt samme måde som resten af Siemens-produkterne i samme serie. Du har en stor drejeknap, og så har du knapperne rundt omkring displayet. Og det er det. Den er udstyret med softclose i lågen, så du er sikker på, at ovnlågen altid lukkes blidt uden at smække. En rigtig god detalje. Når du åbner op, så har du i højre side vandbeholderen. Derudover så har du ovnrummet. Der følger to dampbeholdere bakker med fra start. En med og en uden huller. Hvordan de skal bruges, til hvilken type mad de skal bruges og hvilke ribbe de skal placeres på, står godt beskrevet i manualen. Ovnen kan justeres fra 30 til 100 grader med 1 grads interval, så du ret præcis kan styre temperaturen på din tilberedning. Husk at afkalke ovnen regelmæssigt, så du er sikker på, at den fungerer helt korrekt. Den giver dig selv besked, når det er ved at være tid til en afkalkning. Når der er 5 gange eller derunder tilbage, inden igen den skal afkalkes, så skriver den selv en lille besked i displayet, så du får tid til at planlægge afkalkningen. Betjeningen foregår som nævnt via drejeknappen og de få knapper omkring displayet. Ovnen kan bruges til flere ting end bare madlavning med damp. Du har mulighed for at bruge ovnen til genopvarmning af mad. Du kan også bruge den til hævning af dej, og ellers kan den anvendes til optøning af frugt og grøntsager. På alle de her programmer der har du fuld kontrol over tilberedningsprocessen. Men derudover så har du også mulighed for at tilberede maden ved hjælp af de forudprogrammerede programmer, som den har. De vil sikre, at du får det optimale resultat hver eneste gang. Her vælger du bare, hvad du vil tilberede, så vil ovnen guide dig igennem resten af vejen. De første gange følg eventuelt anvisningen i manualen, så du er sikker på, at du får det bedste resultat. Alle programmer står godt beskrevet i brugsanvisningen, så læs den igennem for at få det optimale ud af ovnen i mange år. Ovnen overholder standardmål for en indbygningskompakt ovn, det vil sige, at den er 56 cm i bredden og 45 cm i højden. Men husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar på telefonen til at hjælpe dig.